Kære børn og forældre, og hjertelig velkommen. Jeg er buetaler. Ved I, hvad en buetaler er? Ja, det er rigtigt. En buetaler, det er en, som taler uden at bruge munden. I hvert fald ikke så tydeligt, som jeg gør nu. Jeg har taget min dukke med i aften. Og dukken, jeg har med i aften, han hedder Kim. Nu skal I alle sammen have lov til at hilse på Kim. Kim, kan du vågne op nu og hilse på alle de søde børn? Kim, du skal vågne op nu og hilse på alle de søde børn. Kim! Kim! Vågn op! Kys frøen. Kys frøen. Hvilken frø? Kys nu bare frøen. Okay, så kysser jeg frøen. Men hvor er frøen henne, Kim? Hej med dig, Ej, nu holder du det. Du er jo altså ikke nogen frø, vel, Kim? Nej, men jeg kan godt lide at kysse. Ja, du er en værre en, er du. Nu skal du høre noget sjovt. Ved du, hvad man får, hvis man parer Kaj og Andrea? Nej. Man får fuglefrø. Ved du så, hvad der er rødt og hvidt og hopper rundt ude i mosen og siger kvak? Nej. Det er frøken træningsdragt. Jeg er nu godt nok glad for, at jeg ikke er frygt nede på Parkvænget. Nede på Parkvænget? Hvorfor lige nede på Parkvænget? Jo, for der klemmer dyrlægens kone Anne-Marie de små frøer i døren. Fy for pokker da. Ja, og så kalder hun på Per. På Per? Ja, altså frisørens Per. Hvad så? Og Per, han kysser fandme ikke godt. Nej, så vil jeg meget hellere være frøken nede i BH'en. I BH'en? Ja, altså i børnehuset. Børnehuset. Hvorfor det? Jo, for der tager de små børn en op og nusser med. Ja. Kunne du ikke lige løfte min arm, så jeg kan vente til de små børn? Jo, det kan du tro, jeg vil, Kim. Nu skal I også vente til Kim. Kan I det? Men nede i børnehuset, Kim, der har de jo heller ikke nogen mænd, de kan kalde på, når der kommer frøer vel. Det har de da. Det har de jo ikke, Kim. Det har de da. Kim, de har ikke nogen mænd i børnehuset, vel? Sådan. Hvad siger du? Ja, frømænd. Frømænd. Kan vi gå videre nu? Hvad? Kim! Ja. I børnehuset, der ved I jo alle sammen, at de har en... Brandmænd. Nu stopper du! Jeg kan mærke, at jeg er ved at være meget, meget vred på dig, Kim. Okay, så stopper jeg. I børnehuset har de rigtig mange... Bussemænd. Stop så! Hvis ikke du stopper nu, Kim, så går jeg. Det ville da faktisk være rigtig lækker. Hvorfor det? Ja, for så skulle du jo have hånden ud af røven på mig. Og vi går så hurtigt videre. Alle I søde børn dernede, I ved jo godt, at nede i børnehaven har de rigtig mange Sissemænd. Fy for det da! Ja, det var da ikke mig. Var det ikke dig? Ja, jeg kan jo ikke snakke, så må det jo være dig. Nej! Og det var det i hvert fald ikke. Ja, så var det ham der. Vi skynder os at gå videre.
I børnehaven har de rigtig mange søde damer. Hvem? Ja, nu nævner jeg så bare i flæng. De har Grete, de har Hanne. Hanne, Pelle, kaffe, kande, Så har de Mette, og de har Annette, og de har Mette, og de har Else. Ja, Else. Hun er vel nok heldig, hun har sådan en bred mås. Hvorfor det? Jo, for der var en dag, hun skulle bore et lille hul i væggen. Hvad skete der så? Ja, så faldt der en hel sten ud, og plop, så havde hun et kæmpe hul. Ja, og så kom der en forældre ind ad døren. Og så måtte Else sådan den fra et hul. Altså, med alle de historier, du kan, Kim, så ved jeg snart ikke, om jeg tør nævne flere navne. Prøv. Marian. Marian. Ja, der skulle du bare se, dengang hun gik i baglås. Det var Marian. Ja, nu var det jo altså ikke lige Marian, men hængelåsen. Nu forstår jeg så bare slet ingenting. Det gjorde Marian heller ikke da. Ja, hun havde fået vinkelsliber og visir og høreværn og det hele frem. Hvad skete der så? Ja, hun stillede sig op og ventede, fordi Marian er lidt bange for de gnister, der kommer, når man skærer med en vinkelsliber. Ventede. Hvad ventede hun på? Ja, hun ventede jo på, at der skulle komme en stor, stærk fyr forbi. En stor, stærk fyr forbi. Ja, en stor, stærk og rigtig lækker fyr forbi. I Skovlund. Ja, Hvem var det, Kim? det kunne du tænke dig at vide. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide, hvem en stor, stærk, lækker fyr i Skovlund er. Ja. Det var jo Kim Erikstrup. Stærk. Ja, Det er der vist kun at lukke til. er vi så færdige?